Mathias Pesang, vi spiller 2-2 mod OB i dag. Hvad for en kamp synes du, det blev i dag? Jeg synes egentlig, det var en fin indsats for os. Kommer godt ud og sidder godt på OB og har egentlig en god fornemmelse og får så et dejligt føringsmål lige inden pausen, så det var rigtig lækkert. Og kommer ind med en rigtig god fornemmelse til halvlejen, og så i anden halvleg kommer vi måske lige til at stå lige en tand for langt tilbage, og så bliver det lidt tubange en gang imellem. Men alt i alt synes jeg, det var en rigtig god indsats fra hele holdet, hvor vi kom ud og sætter os på OB og aggressivt. Så det, man står med en okay fornemmelse efter kampen, selvom det selvfølgelig var mega irriterende, at de får udlignet to gange. Du har været lidt skadet hen over den her lille periode her. Hvordan var det at starte ind i dag, og hvordan synes du, din egen præstation var i dag? Det var rigtig dejligt at være rigtig tilbage i startopstillingen også. Så det glæder jeg mig bare over, og det føles rigtig godt i kroppen, så det er rigtig dejligt. Indsatsen var ok, synes jeg. Kommer frem til nogle af de ting, som jeg er god til. Får nogle løb frem i banen, så ja, føler det fungerede okay for holdet, specielt første leg. Vi har en god historie fra Parken, som vi skal til i sidste runde i LK Superligaen. Hvad forventer du af den kamp? Jamen, jeg håber da på, at vi kan gå ud og levere den indsats, vi også leverede i første leg i hvert fald. Og så bliver det stenhårdt arbejde, hvis vi skal have noget med fra Parken, men det er jeg sikker på, at vi også kan få. Der blev lavet en lille bustur til Parken. Hvad betyder det for jer fans, hvis der kommer rigtig mange til den kamp? Det betyder sindssygt meget for os spillere, hvis der kommer mange fans. Nu så vi jo sidst, vi var derovre, det var sindssygt fedt. Og det er jo også med til, at vi får den sejr, som vi får derovre. Det betyder sindssygt meget, at der er folk, der støtter op om os. Så det er vi bare rigtig glade for, og det kan jeg kun opfordre til, at folk gør.